okay, nu hvis jeg gør sådan her. Så er det blevet lørdag, og vi har dæmme. Det er dejligt vejr udenfor, ja. Solen skinner rigtig dejligt herinde igennem der, ud over trampolin. Og nu her senere, håber jeg så på, at græsplænen den tørrer så meget op, og jeg lige kan få den klippet, ja. Og en anden ting, som er rigtig godt ved det solskinsvejr i dag, det er, at mit solfangeranlæg kører herovre, ja. Lige nu så har vi en indblæsningstemperatur på 18 grader. Det er dæmme daily, ja. Og lige nu så har vi temperaturen i værkstedet på 14,1 grader. Nu er jeg så spændt på at se, hvor meget mere at den temperatur den kommer op i dag, ja. Det er så også en af de ting, som jeg skal have rodet med at få bygget det der solfangeranlæg om på et eller andet tidspunkt, så det gerne skulle blive meget mere effektivt, ja. Men i dag skal vi jo rode med en af mine hadede ting, som titlen på filmen siger, fordi at nu har jeg nemlig slæbt den der skodtillebør for hjem og fikse hende i værkstedet, fordi at den har jo stadigvæk et lille problem. Nogle af jer kender måske historien om den her, og hvis nu der er nogen, der ikke kender historien om det, så kan vi lige gå ind og finde den playlist, som hedder Trillebør fra hjem og fikse. Ja. En af filmene er godt nok lidt mærkelig, fordi at en eller anden grund, så kom filmen til at ligge dobbelt. Det ved jeg ikke lige, hvordan det skete, men det gør det altså. Og det problem, den her skide trillebør har jo, det er jo, at for lang tid siden, så fik jeg den så langt om længe krøllet sammen, så jeg kunne bruge den. Men det var så ikke ret længe, fordi at en dag så, da jeg var ude at køre med den, ja, så kørte jeg i et hul med den. Det var ikke så godt, fordi at, nu er det måske svært at se her, fordi så gav hele kassen sig her. Der er sådan en fin bule her. Der er også lidt herovre. Det er nemmere at se det her nedenunder måske. Fordi at, den her den er lavet sådan, at der er ikke ret meget, der understøtter kassen. Der er kun lige den der, det der buk på det der rør der. Og så det der beslag, som sidder her indenunder. Og det gør jo så, at selvom jeg, hvor jeg samlede den, jeg flyttede et hul her til monteringen af hjulet, det har så gjort, at igen så kører mit hjul her imod kassen. Det er sådan at se lidt noget træls nu, og en anden ting, som også er lidt træls med den her trillebør allerede, det er, at hvis man kigger på dækket her. Ja, selvom den er ret gammel, så er det dæk allerede ved at se træls ud. Ja. Men det, som jeg nu vil prøve på at rode med i dag, det er jo så at få det her skrammel her til virkelig lidt bedre, sådan at det der hjul, der ikke går imod kassen. Og nu har jeg sådan en idé til, hvordan man sådan bare lige lidt hurtigt kunne gøre det. Det kommer ikke til at se særlig pænt ud, men det skulle gerne komme til at virke, ja. Og det, som jeg vil starte med at gøre nu, det er, at jeg vil skille noget af det, jeg havde herinde i foran, til den her bøjle af her, som støtter op under kassen her, og som støtter på den her, men det støtter så ikke ret meget alligevel. På den her, det er også grunden til, en af grunden til, at kassen har givet sig derhen bagved, det er fordi, at den fætter, som sidder her, er godt nok boldet ned på den her, men det fungerer bare ligesom sådan et hængseled lige her, så hele skidtet kan bare give sig her i. Efter min mening, så er det ikke særlig smart, men sådan er det jo. Og nu kan man så se her, at hjulet sidder helt op mod kassen. Så nu vil jeg pille den af, og så pille de der to bolde ud, som sidder der. Og så håber jeg på, at jeg kan lade det der hen i bagenden blive siddende. Og så måske bare sådan lige bøje lidt med det, eller rykke lidt med det. Ja. Jeg har så været dykket ned i noget af alt mit lort, og så har jeg fundet sådan et par dejlige brede stykker fladjern, og nu er meningen jo så, at de skal lægges under her.
Jeg får godt sådan nogle hjørner her rundt omkring, som måske bliver lidt skarpe i det, men nu prøver jeg at se, om det her ikke bliver lidt bedre. Jeg har i hvert fald fået mere afstand ved mit hjul derhen, men det er så kun lige lidt midlertidigt, fordi at nu er det lavet så smart, at jeg bliver nødt til på bagsiden af dem her at undersænke hullerne, fordi at der er sådan en udpresning i metallet på kassen her. Men sådan lige indtil videre, så er det ikke sådan helt tosset det her. Nu lad os så prøve at se, om jeg kan være heldig og vende hele balladen her om, imens at de der to stykker fladjern, de sidder derinde under. Og så kommer til at mærke dem op fra bagsiden af, fordi eftersom jeg løfter det her lidt opad, så ser det ud til, at mine huller i dem her måske kommer lidt ud af trit, men jeg håber så på, at det ikke bliver mere, end jeg kan få nogle bolde sat i. Og nu kan det så godt være, at jeg vælger at tage nogle andre bolde og sætter i, i stedet for de her sjove her. Jeg vil prøve, at jeg kan finde nogle, hvor hovedet er større på, enten nogle umbraco-bolde, eller også, så kunne jeg godt finde på, måske, at tage nogle bradebolde. Ja. Nu har jeg så fået lavet den første her af mine plader, den som ligger her. Nu ligger den faktisk sådan rimelig godt plan med kassen her, fordi at jeg fik den undersænket rigtig godt, men nu har jeg sådan et lille bit problem, som man måske kan se her, fordi det her beslag her passer ikke helt. Det sidder og flyver heroppe i luften i forhold til det beslag, som sidder herovre. Men nu skal jeg prøve at se, om jeg kan få den her bøje lidt af et eller andet linje, jeg spænder det sammen. Så nu skal jeg så bare lige have lavet den her over. Helt sådan nogenlunde med sådan der. Og nu hvis der er nogen, der tænker over, hvorfor tager du ikke sådan et stykke plade der, fladjern, og lægger hele vejen over her. Det er så fordi, at jeg har ikke lige noget fladjern i den tykkelse der, som er så langt, det kan nå fra den ene side til den anden. Så nu bliver det sådan her. Og nu er der så også en anden ting, der gør, jeg tror ikke, den her trillebør her, den holder sådan helt vild lang tid, men det får I at se lidt senere. Så fik jeg lavet begge mine plader, og det ser ud til, at hullerne så nogenlunde liner op. Når jeg lige så taget det her beslag her over den her stykke plade herovre, så lige flyttet den lidt herud. Nu har jeg fundet min yndlingshammer, fordi at nu vil jeg prøve at se, om jeg kan slå lidt på den der, og så få den bøjet lidt nedad, uden at ødelægge min kasse, men den er i forvejen. Så nu skal jeg prøve at se, om jeg kan holde lidt under det her samtidig med. Det kan godt være, det bliver sådan lidt en opgave sig selv, måske. Det kommer sådan an på, hvor godt den her svejsning her, den holder, for den har jeg nemlig ikke selv lavet, den der. Den er den anden side, jeg har selv lavet. Og det passer meget bedre. Hey. Måske er vi næsten ved at være der. Ja. Ja. Det blev i hvert fald en hel del bedre, end det var før. Men nu har vi så også det problem, at det her beslag her sidder faktisk lidt for langt op på det her rør. Så det bliver aldrig nogensinde plan med det der stykke fladjern, jeg lige har lagt hernede. Ja. Så nu er det så der, jeg skal overveje, om jeg skal finde en eller anden stor spændskive måske. Og lægge under hernede for at udligne det her fis her. Det kunne måske være en god idé. Nu fandt jeg mig lige sådan en dejlig spændeskive, som ligger der inde under der. Den er ikke for stor, men det skal nok gå. Og nu ligger den der over den anden side faktisk som rimelig plan. Og nu har jeg så også lige fundet ud af, at jeg faktisk godt stadigvæk kan bruge de her originale bolde, de kan lige præcis nå. Jeg skal bare ikke lægge nogle skiver eller noget under, tror jeg, men det er sådan set også ligegyldigt, fordi de der skiver, der som jeg sin tid var med til det her, det er ikke noget, der er værd at bruge. Jeg kunne godt finde nogle andre. Men prøv at se, når jeg lige får bolden i, og så prøver at spænde det sammen, når man kan have et eller andet skiveværk, men de hjælper så ikke ret meget, fordi at eftersom at de her fætter her, de er udformet sådan, som de er, så har man kun den der skarpe kant, der er spændende på, så det kan næsten være lige meget, hvad man gør. Måske skulle jeg prøve at se, om at det her gevind på de her mærkelige bolde her, de passer sammen med et millimeter gevind, fordi at, ej, det kan bare ikke være, det kan ikke nå, tror jeg, fordi så kunne det være smart at få en låsemøtrik på, men nu igen, det er kun en trillebør.
som der på et eller andet tidspunkt måske falder sådan en møtsæk af, det er, er der ikke nogen, der bliver slået ihjel ved. Må det godt, man har sådan nogle lange arme til det her. Og nu skal jeg så bare lige hen her møtsæk til at tage ved på gevene her. Så er det sådan. Og så styrer på det igen. Måske. Må jeg så se, hvad der sker, når jeg spænder det her sammen, om det lige siger. Nu fik vi jo sådan en dejlig mellemrum imellem her, sådan cirka, ja, hvad er der, omkring 2 cm eller sådan noget. Nogle af stederne, fordi at, nu er det jo sådan, at de der hjul, der kan ikke gå ind med sig selv om, hvor meget der mangler der, fordi det der dæk, der er møgskæv. Nu skal jeg bare lige have det her ned mod gulv igen, ja. Og så se, om man kan få den der bøjle der flikket på plads igen. Igen, selvom den ikke holder ret meget. Det her skrammel her, det bliver aldrig nogensinde sådan helt 100 godt, men nu tror jeg måske, at det blev lidt bedre, end det var før. Eller, det gjorde det i hvert fald på en måde. Nu kan I så lige have ham lidt. Se den anden hage, som er ved den her trillebør. Og en træls hage her er så også, at man har valgt at bruge sådan nogle møtrikker, som kun er halvdelen af tykkelsen af, hvad de normalt vil være til noget af det her. Nu blev det lidt bedre. Nu er der stadig noget af det her, der er sådan lidt skæv i, så den her trillebør kommer aldrig nogensinde til at køre helt 100 ordentligt, fordi at, hvis man kan se, så hjulet sidder sådan lidt den der vej, men nu bliver det sådan, og nu havde jeg faktisk overvejet her indenunder og have lagt 2 af de der klodser under hver sted der, fordi jeg har faktisk 2 mere til at lægge derovre. Men det gør altså ikke, fordi en af grundene til, at jeg gerne vil have noget under her, det er så også, at den her kasse her, den er sådan cirka næsten vandret. Nu kom den så lidt højere op, hvilket er en god ting. Men det kunne have været smart at få den måske helt herop. Fordi at så når man, jeg vil gerne have den så højt op, når man tager ved den og så kører med den, at kassen her vil være plan. Fordi at nu hvis man skal køre beton eller mørtel i sådan en fætter der. Og nu er det her jo en mørtelbør. Så er det en fordel, at kassen den står sådan, når man starter med at løfte den. Fordi så når man løfter den hen i, den, i bagenden der, så bliver den sådan næsten vandret, når man begynder at køre med den. Hvorimod den her, den vil komme til at vende sådan her. Og det betyder så, at man kan ikke kasse ret meget i den der kasse der, uden det begynder at rende ud her i foran. Ja. Og den anden ting, som er træls ved den her trillebør, det er jo, at nu har jeg jo faktisk næsten ikke brugt den her trillebør, fordi den har været så træls, men nu flikker jeg så lidt med den i dag, fordi det er så meningen, så jeg begynder at bruge den en gang imellem. Og selvom jeg ikke har brugt den ret meget, så prøv at se her, fordi at den er faktisk allerede begyndt at ruste hernede i bunden af kassen, selvom jeg ikke har brugt den ret meget. Og jeg har faktisk ikke haft en skovl nede og krasse i bunden af den ret meget, som man kan se her hen i foran her måske. Hvis jeg ikke bærer kamera lige mod kassen her, så er der også ved at komme sådan nogle små prikker hernede. Ja. De er ikke skide smart. Så derfor så holder den ikke ret længe den her, men nu kan jeg måske begynde at bruge den bare lidt. For en gang imellem, så er det jo rart at have 2, måske 3 trillebøger. Ja. Nu har jeg altså kun 2, fordi at nu har jeg også en anden trillebør for hjemme at fikse af. Ja. Det kunne måske være, at jeg lige skulle lave sådan en lille anmeldelse på den på et tidspunkt, hvordan jeg synes, jeg er tilfreds med den. Synes I, at det ville være en god idé, hvis jeg gjorde det? Det var det. Ja. Så er der bonusklip. Ja. Fordi at nu kan jeg godt gøre en ting på den her trillebør, som måske kunne få det til at holde lidt bedre endnu. Og det var det, som jeg snakkede om lige før, fordi at på den måde, som det her skrammel er lavet, ja, så er det jo ligesom om, at den her bold, som sidder her, som holder hjulet, som holder den her ramme her udenfor her, på foranden her, det hjælper ikke en skid, at den her, den sidder her, fordi at, som jeg sagde til at starte med næsten, hvis nu man kører igennem et hul,
og så kommer tryk fra kassen af her, så man forplanter sig ned i den her, så vil den her bare gå sådan nedad. Og det, som jeg så vil gøre, nu når jeg engang får gang i svejseren en af dagene, så jeg lige slibe lidt væk her, det her maling her, og så vil jeg svejse den hele vejen ned her. Fordi så flytter den her altså ikke mere.